Hold kæft, mand. Hej og velkommen til bloggen. Jeg kom lige tak, og jeg slet ikke har lavet en intro. Velkommen til bloggen i dag. Jeg fik et opkald her tidligere med, at jeg kunne hente min sofa fra i dag af. Men jeg skal jo selv ned og hente den. Jeg har ikke kørekort, som nogen af jer ved, så har jeg ikke rigtig nogen bil. Jeg prøver at lave sådan et opslag på min Facebook-side. Bare min private Facebook-side. Om der er nogen, der kunne hjælpe. Der er ikke nogen, der har vendt tilbage. Så kender man vennerne. Det ville jeg gerne have været nede og hente i dag. Det kommer jeg ikke til. Mathias han har sagt, at han gerne vil hjælpe med at køre den og sådan noget. Og nok også leve den op. Det har han så ikke sagt, men det kommer han til. Men det kunne han først i morgen. Og så skulle jeg selvfølgelig også stadig finde en bil, for han ejer ikke en bil. Og finde en trailer og sådan noget. Men det må vi se på i morgen, fordi det bliver nok ikke i dag. Der er sgu ikke nogen, der gider fucking at hjælpe mig, mand. Ellers så har jeg bare lige været i bad, så jeg prøvede at hænge min lampe op. Og jeg sætter mig til sådan, nu må jeg prøve at hænge dem op. Og så når jeg der til, hvor jeg står og kigger. Hvad fuck skal jeg lave? Jeg ved ikke, hvordan fuck man hænger lampe op, mand. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Så jeg må finde et eller andet. Jeg har ikke... Igen, jeg aner ikke, om fucking mine venner, der kan finde ud af at hænge lampe op. Så lige nu, der sidder bare sådan lidt magtesløs og tænker over, hvad fanden jeg skal lave. Lampen midt i stuen. Altså, jeg kan slet ikke finde ud af at hænge nogen lampe op. Men lampen midt i stuen kan heller ikke hænge sig op, før, man har... før jeg har sofaen derinde, så jeg kan se, hvor den skal være. Jeg har sådan en masse ting, der skal laves her med lejligheden. Jeg vil også gerne have boret et hul i væggen her, så jeg kan køre netværkskablet ind. Ind i her stue, eller ikke i stuen, ind fra stuen er jeg så hen på værelset. Sådan rimelig, så jeg bare skal gå igennem døren. Så har jeg 1000 ting også, og vil lave ind på Frejas værelse og sådan noget, så det bliver mere hyggeligt. Men igen, det er også... Jeg ved ikke, det er jo dumt at begynde på alle de små ting, men jeg alligevel ikke kan gøre nogle af de store ting, som at hente sofaen og som at hænge lampe op. Hvad fanden skal jeg så gøre? Altså, så er lige nu, der føler jeg mig lidt magtesløs. Og går bare en hel dag til spil nu, som jeg kunne have brugt på et eller andet. Jeg ved bare ikke hvad, og jeg er sygt sulten og føler køkkenet, ja, der mangler, køkkenet der mangler dig, jeg gider fandme bare heller ikke gå ned og købe spisebord til det. Undskyld gutter og gutinder, jeg er lidt magtesløs i dag, kan I nok godt høre. Ja, jeg tror jeg går ned og finder noget at æde. Så regner det bare super fedt. Brug en gangster her, man. Brug en gangster 6200. Kasper. Hej. Der kørte ikke lige emoji der i den tøjbutik der. Nå, så jeg kom hjem igen. I undskyld, hvis jeg sov til hovedet. Jeg har lige været nede at spise. Jeg er syg sulten. Så var jeg sådan ved at købe en, jeg ved ikke om jeg spiste. Jeg er nede at købe sådan en stempelkant her. Normalt drikker jeg ikke selv særlig meget kaffe. Men jeg kan egentlig godt lide, når det er for stempel. Så jeg købte sådan en stempelkant her, så var jeg nede og købte noget kaffe. Noget chokoladekaffe. Jeg slog for syg frøderen. Åh, nu nederen værre. Så kan jeg det mindste... jeg tror i hvert fald, jeg vil lave noget stempelkaffe nu, og så vil jeg drikke alt sammen. Og så det værre, jeg kommer lidt ovenpå lige nu. Altså, det her værre her og sådan noget, det gør fandme heller ikke. Det hjælper ikke på en, man har lidt nedtur på. Men altså, det er heller ikke, det er jo ikke helt forholdigt. Det er bare fordi, jeg synes, det er pissirriterende. Jeg føler ikke rigtig, at jeg kommer videre med lejligheden lige nu. Og det kan godt være, at jeg bare lige skal sætte dagen her i til bare at slappe af. Selvom det føler jeg, gjort alle andre dage også. Og jeg vil bare gerne færdig med den. Og jeg ved bare, at jeg bliver aldrig færdig med den. Fordi i lejligheden, der synes man lige sådan, man kan gøre noget. Men lige nu, der synes jeg i hvert fald, det står som lidt under rod, fordi der ikke er noget lys eller noget. Ja. Så vil jeg jo lave kaffe, så virker min, den her heller ikke længere, min kande tænkes til at varme vand i. Nå, nu siger den lyde, så jeg tror den virker, jeg tror at det lyse, der er gået i stykker så. Du har det altid noget. Skal der vist bare tryk hans på? Jeg fatter ikke, når han skider det her. Skal der bare trykke ned? Den sidder sgu ikke fast. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke har mit stativ her, men jeg må lige holde det på hånden. Nå, lad os prøve at smage. Så normalt er jeg ikke den store kaffedrikker, men nu prøver vi sgu. Efter det er varmt, mand.
Og så var det sgu egentlig meget godt. Jeg var sgu lidt overrasket. Det kan godt være, at der lige skal lidt mælk i. Jeg har måske lige gjort lige stærkt nok. Ej, der skal lige lidt mælkhands i, men ellers er det sgu meget god. Så kan jeg rigtig få diarré her senere, når jeg har drukket for meget kaffe. Men jeg vil sætte mig til at redigere. Jeg er lige stået op. Jeg faldt i søvn på sengen, da jeg kom op. Jeg var helt våd på benene på grund af alt det regn. Og så var jeg træt af helvedes til på grund af vejret. Det påvirker mig sindssygt meget, det vejr der. Men ja, jeg vil få redigeret, og så vender jeg lige tilbage. Og jo, forresten, så tjekker jeg lige med nettet her, og det kører sgu godt nu, det gør. Nu er det selvfølgelig med kabel og nu, men det er fint nok. Jeg tror, det kører lige så godt. Det kører jo lige så godt i går på min bærbar. Så jeg tror, det er op at køre nu, men I kan lige se det her. Så kan man ligesom uploade til YouTube og downloade, uden at der lige frem af de store problemer. Det er sgu dejligt nok. Klokken er lige nu 20 minutter over 1, og jeg er lige blevet færdig med at redigere den sidste video, der var rimelig lang. Men det er lige blevet færdig med, og jeg vil hoppe i seng, fordi i morgen, der skal vi finde ud af, hvordan vi skaffer en bil, og så skal vi ned og hente sofaen. Det får vi gjort i morgen. I morgen, der skal vi få gjort noget, fordi jeg kan simpelthen ikke klare, at jeg slet ikke har fået lavet en skid i dag. I morgen, der står det på, at vi skal det der. Jeg ved stadig ikke med de fucking lamper, jeg skal finde ud af et eller andet, fordi jeg kan ikke finde ud af at hænge lamper op. Jeg tænker helt sådan, at det lige til, og så går jeg over og kigger på det, og så tænker jeg, okay, super, wow. Men tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Jeg tror, jeg er lidt snothand, så lidt forkølet, som jeg har sagt et par gange nu. Det er stadig ikke gået over, men jeg vil hoppe i seng nu, når den der video, den er rendt ud. Hvor lang tid tager det? En kvarter, heldigvis. Ja, det er meget hurtigt, den computer der. Og så med mit lynende hurtige internet, så tager det ingen tid at lægge op. Tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Hej hej.